vinderne af Region Sjælland er Titan Containers. Ja, det her, det er en fantastisk følelse. Men det er helt vildt. Det er... Selvfølgelig er man spændt. Jeg er lidt en vinder. Det er man, når man er entreprenør. Derfor er vinderen i Region København 2021 Better Energy. Man er jo glad og stolt over ens arbejde. Det bliver anerkendt. Man har opnået gode resultater. Det sørger man en flot pris, og tusind tak. Vinderen af entreprenører VIA i Region Fyn er Kane Line. Ja, det føles utrolig godt. Rigtig positivt. Specielt i det der rigtig, rigtig stærke felt, der sidder man faktisk og ikke tror på, at man vinder, men og meget ydmyg overfor at have vundet, fordi det var virkelig nogle stærke resultater, der var på banen. Kan vi give ham en stor hånd, vi lærer mig her? Vinderen i Region Syd og Sønderjylland, Meldgaard Miljø. Det kom bag på os, tror jeg. Fuldstændig overrasket. Men mega dejligt. Vinderne af EU Entrepreneur of the Year i Region Midtjylland. Inbox på teksten. Yeah! Vi har stået sammen igennem corona. Vi har mandet op i corona. Vi har udviklet i corona. Og det her er jo så et af resultaterne af det. Entrepreneur of the Year i Region Nordjylland. Shaping New Tomorrow. Det er fedt. Jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt. Altså meget overvældende. Vi har slet ikke regnet med det. Jeg glæder mig til den 13. Tag kampen op igen.